Jamen, velkommen til Kvindemuseet, og tak fordi du gider at bruge lidt tid på vores Facebook-bruger. Jamen selvfølgelig. Jeg tænker sådan, hvad tænkte du selv, dengang Stine hun henvendte sig til dig angående den her udstilling? Jamen i starten var det ikke en udstilling. Der havde hun faktisk tænkt sig at skrive noget. Ja. Og der måtte jeg jo, hun havde mailet til mig, tror jeg. Ja. Og så måtte jeg jo fortælle hende, at jeg faktisk var i gang med at skrive mine erindringer. Så okay. Så det blev lidt overlappende. Ja. Og så mødtes vi forskellige gange, hvor hun spurgte om det ene og det andet, det tredje og fjerde. Jeg svarede med det, der nu er kommet op på plancherne her. Og så efterhånden formede den så idé, at hun kunne lave det til en udstilling. Ja. Jeg først snakkede lidt om biblioteker måske, og så et andet udtryk det her. Og så vil jeg sige, altså efter at have set den, det er helt overvældende, hvor meget hun har præsteret. Ja, for det var nemlig mit næste spørgsmål. Hvordan føles det så at se det færdige resultat, og ligesom være kommet på museum, om man vil? Jamen det er sjovt, det har jeg skrevet til nogle af mine venner. Jeg er blevet museumskendelse. Endnu inden jeg er død. Ja. Det kan man jo ikke sådan mærke. Nej. På den måde, men jeg er meget begejstret for Stines output her. Det er meget personligt. Ja. Og som rammer hovedet lige på søvnen, synes jeg. Mange steder. Det er bevægende. Det kan jeg levende sætte mig ind i. Ja. Så vi har også været rigtig, rigtig glade for både at have udstillingen og have dig på besøg. Jamen i lige måde. Så på vegne af Kvindemuseet og vores Facebook-bruger, så vil jeg sige tusind tak. Jamen tak for synet.